vil poste vores navn. Jeg poster. Papa poster sit navn der. Og nu skal jeg skrive mit navn her. Og han har prøvet at skrive sit navn på der. Og jeg har prøvet at skrive mit navn her. Men nu skal vi begynde. Jeg starter her. Sådan der. Hos IKEA er der ikke langt fra køkkenbrænd til drømmekøkken. Tak. Er du lyst til at gøre det selv, så vil jeg gøre det for mig køkken. Se mere på IKEA.dk. Så er det dig? Nå, så prøver jeg. Og her er mit. Ja, det tror vi også. Det var dig, der vandt den første omgang. Okay, nu skal vi tage og hælde. Hvad sker der her? Er det du? Høj, vent lige. Ja. Var du lidt bedre, eller var farfar bedst? Farfar var nok bedst. Ja, jeg tror nok farfar vandt. Okay. Så, så skal jeg lige have sådan. Du er nok bedst, for du er hurtigst. Så du vandt 2, og farfar vandt 1. Okay. Så vandt du præmien, som var en slikpind. Ja. Og det gør ikke mig noget.